Goddag, goddag. Så er vi rundet den 14. august 2019. Og i forlængelse af, hvad jeg snakkede om forleden, om moral kan gå i arv, som jeg kaldte titlen på podcastet, så vil jeg lige pointere, at jeg snakker ikke om noget kan gå i arv rent mentalt fra generation til generation, om man så må sige. Altså det kender vi jo alle sammen, at den moral, som typisk folk bliver whatever forkvaklet moral, der nu er, blandt forældre og herskere og folk, der mener, de skal påvirke andre. Men deres moral, den er gået i arv. Altså forældrene gør det mod deres børn, som deres forældre gjorde, som deres forældre gjorde, som deres forældre gjorde, osv. osv. Ikke? De gør det, fordi det gjorde deres forældre, ikke? Så selvfølgelig på den måde kan en moral gå i arv, men det er jo ikke det, jeg mente med, så på den måde var det måske en dårlig titel til podcasten, men det er ikke det, jeg mener med, at jeg snakker om værdiladningen af handlingen. Altså, hvor om moralen flytter med objektet, man opererer med. For eksempel, jeg snakker om en situation med mønter, hvor en sælger nogle mønter, og en anden køber nogle mønter. Eller køber de mønter, og altså, de handler med hinanden, ikke? At hvis nu du foretager den handel, så der er ikke noget, der ændrer ved, hvad der foregår der, som er efter min mening fuldstændig blottet for noget, der kunne kaldes umoralsk, ikke? At den ene har nogle mønter, og den anden har nogle penge, og de swapper over. Om de der mønter er stjålet, eller om de der penge er stjålet, det ændrer ikke ved, hvad der foregår i den interaktion. Det gør det ikke. Det er lige meget, hvordan du end vender og drejer det. Ens viden om, hvad der foregår, er for en til at føle, at der er noget, der er forkert. Men det er lige præcis det, som David Hume snakker om. Is an odd gap. At man kommer med sine værdiladninger og sine værdier om, hvad der er rigtigt og forkert, og smækker dem over på objekterne. Og så siger man, jamen de der mønter, de er stjålet, det er hælervarer, det er noget, ikke? Men de mønter har ikke ændret sig, fordi de skiftede hænder på en måde, som var forkert. Før den måde, de skiftede hænder på, da det foregik rigtigt. Så i henhold til, hvad vi efter bedste mening kunne forestille som noget, som ikke var, som noget, som ikke var umoralsk, ikke? Den situation, der foregår der, den handel, der er mellem ham, der har mønterne, og ham, der har pengene, at det frivilligt indgår en aftale, hvor siger, jeg skal have de mønter, du får de penge, er vi begge to tilfredse, giver et håndslag, eller skriver det ned på en kontrakt for en kvittering, og så videre, den og den dato skete, og den og den og den, og hvor det var, ikke? Det er lige meget, hvad der er sket med de penge og de mønter i forvejen. Den interaktion er ikke umoralsk. Det kan den ikke være. Det er kun, hvis man siger, okay, der er noget med objekterne, nogle handlinger, der foregik, så nu er der sket noget med objekterne, de er blevet mindre moralske eller mere moralske, sådan noget. Det er der bare ikke noget, der hedder. Uanset hvor gerne jeg vil have, at den der moral og etik, den kan gå i arv med objektet, så kan det ikke lade sig gøre. Det er bullshit. Og det er en fundamental misforståelse, som ligger i meget af det, som vi forestiller os. Det er, hvad jeg er, min tankegang er i øjeblikket, at den der følelse af, at den der moral kan gå i arv med objektet, det er en form for sikkerhedsline til, at man har lidt mindre behov for at sikre sig, at den interaktion, man til enhver tid laver, den er moralsk. Fordi det var jo den person, som foretog den umoralske handling. Godt nok foretog den moralske handling senere med de samme mønter. Men det er den person, der foretog noget umoralsk i den situation. Så den anden person, som var involveret i det, er
måske ikke specielt skyldig i situationen, men der er nogle andre, der er hundredvis af andre umoralske ting, der er foregået, som gjorde, at det ikke var muligt for den her person med mønterne at undgå, at de blev stjålet. Så det er det der med, at man hele tiden griber nogle situationer ud af virkeligheden, og så siger man, nu skal man implementere et moralsk begreb på det her. Og så glemmer vi alt andet i hele verden, ikke? Sådan er det bare ikke i virkeligheden, jo. Fordi alt, den situation, vi er i nu, det er en situation, der er præget af milliarder af umoralske handlinger, ikke? At der sidder 800.000 pensionister rundt om i landet og modtager penge fra alle de andre. Det er kun kommet i stand, fordi at der er nogen, der truer nogen med vold til at aflevere deres penge. Ellers så sad der ikke 800.000 pensionister rundt om i landet, vel? Eller hvor mange der nu er, 500.000, jeg ved ikke, hvor mange der er. Det er ikke en naturlig balance, vel? Det er ikke en naturlig balance. Så du kan ikke gå ind og snakke om, hvad er moralsk i forhold til pensionister. Fordi hvis der havde været et perfekt moralsk princip, så er det sandsynligt, at der ikke ville eksistere noget, der hed pensionister, vel? Ikke i den måde, på den måde, vi kender det nu. Eller folkepensionister, skulle vi måske kalde det. Så alt, hvad du rører ved af situationer nu, det er en afspejling af en masse umoralske ting, der er foregået tilbage i historien. Hvis med den viden er, at der ikke har været et perfekt moralsk princip, så kan du være stingsikker på, at der har foregået noget, som er umoralsk i forhold til et perfekt moralsk princip, ikke? Så derfor kan du ikke... Det er svært at påpege, hvad der er ikke validt og ikke validt i en situation, som er brugt som eksempel til at argumentere for eller imod et eller andet moralsk princip. Så derfor er det ualmindeligt vigtigt, at folk, der argumenterer for et moralsk princip, de starter helt ned fra grunden af og arbejder sig op logisk og strukturelt og axiomatisk og så videre med metafysik, epistemologi og så videre hele vejen op og finder ud af, hvad er det, der foregår, i stedet for at gribe ud luften. Jeg så en, der blev slået oven i hovedet der, det synes jeg var forkert, så derfor synes jeg, man skal lade være med at slå folk i hovedet og sådan noget der, ikke? Det duer slet ikke. Det har intet med etik at gøre, vel? Det er bare noget at gøre med, jeg synes, det er forkert at slå folk i hovedet. Ja, jeg synes heller ikke, man skal slå folk i hovedet, men hvis der kommer en og vil voldtage mine børn, ja, så har jeg intet imod at slå folk i hovedet. Tværtimod, så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at få dem væk fra mine børn, ikke? Så du kan ikke på forhånd beslutte dig for en såkaldt handling, som værende rigtig eller forkert. Det afhænger hele tiden af situationen. Og du kan kun kigge på den situation, der er i nuet. Du kan ikke gå tilbage og sige, at den person var sådan og sådan. Det kan du godt som person. Hvis du nu for eksempel skal engagere dig med en person og vurdere ud fra, om det er en, du er interesseret i at indgå en eller anden form for kontrakt med, ja, så er det da fint, at man kigger på den person og siger, hvordan er vedkommende opført sig tidligere og så videre. Fint. Det kan være med til at vurdere, om du synes, det er en god idé at indgå i den kontrakt, ikke? Men du kan ikke bruge det til at invalidere det moralske ved en given aftale. Du kan ikke bruge et eller andet, der er sket i fortiden, til at sige, fordi der er noget, der er sket i fortiden, så bliver den her handling, som umiddelbart er moralsk, så bliver den lige pludselig umoralsk. Så hæleri er en måde at gøre uskyldige mennesker til skyldige mennesker. Og det fjerner fokus fra, hvem der egentlig er med til at sikre, at der kan ske ting på baggrund af noget, der er umoralsk. Det er dem, der i en kontraktuel situation ikke sørger for, at den bliver ordentligt overholdt, der er skyld i, at der kan foregå noget senere, som er umoralsk.
eller at der kan foregå noget moralsk, som ellers ikke ville foregå. Altså, at, som er baseret på tilvejebringelser, noget er baseret på noget, der i forvejen tidligere var umoralsk. For eksempel de der mønter var til salg. Det ville de ikke have været, hvis vedkommende ikke havde gjort det umoralske. Så man kan, det er svært at bebrejde den, som hvis det er en, der brudt ind i folks hjem og taget deres mønter, og så sælger dem bagefter. Det er svært at bebrejde den, der er brudt ind hos for at være. Men hvis der har været en moralsk princip, som gennemsyrer hele samfundet, vil vedkommende så have haft brug for at samle på mønter? Vil vedkommende have haft mønterne liggende derhjemme? Eller vil der være et eller andet arrangement, som sikrede, at de ikke kunne blive stjålet? Eller hvad ved jeg, ikke? Alle de umoralske ting, der ligger bagved, som er resultat i den situation, der var lige der, som så afføder en ny situation, som afføder en ny situation osv. osv., ikke? Som, hvor mange af dem er moralske der, hvor de foregår, men de vil ikke kunne foregå, hvis ikke det umoralske var sket tidligere. Så i sidste ende er det dem, som ikke, enten ikke indgår i en ordentlig kontrakt, eller slækker på den kontrakt, som de har indgået. For eksempel, hvis du er ansat i et firma, og så har du en aftale om, at du skal have 30.000 kroner udbetalt om måneden, og så når du får din lønseddel, så står der, at du kun har fået udbetalt 22.000, ikke? Eller 20.000, eller whatever, ikke? Hvorfor får du kun 20.000 udbetalt? Der står i vores kontrakt, at jeg skal have 30.000 udbetalt. Så skal jeg have 30.000 udbetalt. Eller hvis der er nogen, så ved en frokostordning, eller whatever, et eller andet småtteri, så skal det være udpæstet, hvordan det foregår, det skal være i forhold til den kontrakt, vi har lavet. Der skal ikke mangle 10.000 kroner på min lønseddel i forhold til det, der står i kontrakten. Vel? Der er det den person, der siger, nå, men det lader jeg bare som om, at det er fint nok, at der mangler penge i forhold til min kontrakt. Det er der, problemet er. Det er der, problemet er. Fordi når de penge så er forsvundet, så dem, der har fået dem, de har bare fået de her penge. Og de kan så indgå moralske kontrakter med alle mulige mennesker. Men dem, der slækkede på deres kontrakt, det kan godt være, det er jo fordi, at de er truet til det, de føler sig truet til det. Det kan godt være. Men det er stadigvæk dem, der gør det. Det er stadigvæk dem, der gør det. Og det er derfor, at hver gang man føler, at staten går ind med sin revolver, om så må sige, og lige puster en lidt i nakken, og så man siger, nu lukker jeg lige røven, og lad være med at snakke om, hvad der foregår her. Det er der, umoralen foregår. Det er det, der er umoralsk. Det er det, der er umoralsk. Det er det, man skal stå imod. Så frem man kan. Det er det, man skal påpege. I det mindste kan man påpege det. Ikke? Det er når kontrakter ikke bliver overholdt, at problemet er. Det er hver gang, der er en kontrakt, der ikke bliver overholdt af den ene part eller den anden part i en indgåelse af en kontrakt. Og ellers så skal man lade være med at indgå en kontrakt, hvis man har en formodning om, at den ikke kan blive overholdt. Det er det, der er pointen af moral. Det er, når kontrakter ikke bliver overholdt. Eller så vil sige, når folk bliver tvunget med en kontrakt. Men det er jo også det samme som at sige, at en kontrakt ikke bliver overholdt. Hvis du bliver tvunget med i den, når du ikke har lyst til at være med i den, ikke? Det er i den situation, hvor kontrakter ikke bliver overholdt, at umoralen ligger. Kontrakter ikke bliver overholdt, eller folk bliver tvunget til at være med i en kontrakt. De ikke har lyst til, ikke? De ikke overholder en kontrakt, de har indgået, eller skal tvinges til at indgå i en kontrakt, de ikke har lyst til at være med i.
Og man kan sige, hvordan kan man bevise, om der er en kontrakt? Ja, det er jo et godt spørgsmål, ikke? Hvordan ved man, at man er med i en kontrakt eller ej? Jeg mener, hvis du har en ansættelse et eller andet sted i en firma, jamen så har du et stykke papir, hvor der står sådan og sådan og sådan og sådan, to underskrifter, dato og så videre, whatever, ikke? Når du går ned og handler ind i Netto, jamen, eller hvor du handler ind, Irma, Fakta, whatever, jamen så er det en slags, hvad jeg sådan PC kalder en åben kontrakt. Det vil sige, du kan gå ind i det her lokale, der er de her ting, som, hvor den ene ende af kontrakten er fastlagt, og hvis du kan lide det, så kan du gå med til det, og hvis ikke du kan lide det, så kan du bare lade være, ikke? Du kan samle alle de ting ind, og så betaler du de priser, der står på de varer. Og så når du går ud af hytten der, så kan du få i hvert fald en kvittering, hvor der står, at den her kontrakt har vi indgået. Det er din, hvad hedder det, kvittering på bon, eller hvad det hedder, ikke? Så har du både, hvor du handlede, og hvem du handlede, og hvad det kostede, og at du har betalt, ikke? Så har du en kvittering for, at den kontrakt er fuldendt og fuldgjort, og der er ikke nogen svinkejern der, ikke? Det er en kontrakt. Spørgsmålet er, hvor din underskrift er på, hvad der foregår mellem dig og din stat. Hvordan er den formuleret, den kontrakt? Hvornår har du skrevet under på den? Og var du voksen, da du skrev under på den? Efter statens egen vurdering, så er man jo ikke voksen, før man er 18. Så man kan ikke skrive under på noget, før man er 18. Forældre kan ikke skrive under for en. Hvad? Der er ikke andre, der bare kan gå ind og sige, du er ikke gammel nok, så nu laver jeg bare en kontrakt for dig. Den går ikke, vel? Så man skal være voksen og moden og kunne forstå, hvad der foregår, for at kunne indgå en kontrakt med nogen, som man ikke selv, altså sådan pro forma, eller hvad hedder det, at signere for andre, ikke? Andre mennesker kan ikke køre dig ind i en kontrakt, lige meget hvor gammel du er. Der er ikke nogen, der kan tvinge dig til at være med i en kontrakt, vel? Det har jeg lige sagt, at det der er det onde, ikke? Det er at tvinge folk med i kontrakter, som de ikke selv har været med til. Og hvis det er, at de så bliver, så vil sige, et eller andet ekstra antal år, hvis det er det, man bliver enig med sig selv om, at man fastsætter som en grænse for, hvornår folk må bestemme selv, jamen så må de gerne sige nej tak til den kontrakt, de ellers var tvunget til at være med i, af deres forældre, ikke? Men sådan er det jo ikke, det der foregår. Børn bliver bare losset ind i en kontrakt, som de ikke har bedt om, og de bliver så udnyttet på den hårdeste måde til at overtage den gæld, som deres forældre har lavet, ikke? Være med til at stifte, og så skal de til at betale af på den. Så det er det værste gang bullshit, ikke? Den der sociale kontrakt, som jeg snakkede om i tidligere podcast. Du kan spole tilbage og lytte til den, ikke? Så det gælder om at finde ind til kernen af, hvad der egentlig er problemet i det, og hvornår noget er moralsk, og hvornår det ikke er moralsk. Og så altid have så for øje Hume's is-ought distinction, ikke? Mellem det der er, og mellem det der burde være, ikke? Så det var dagens snak. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Kan du have det godt. Vi ses.